I denne video vil jeg gennemgå indholdet af startpakken, de forskellige dele og hvordan man samler og vedligeholder EgoTeam. Startpakken kommer i sådan en æske her. Hvis vi åbner den op, så er det første vi får øje på, er to komplette EgoTeam e-cigaretter. Batterierne her er på 650 mAh. Hvis vi løfter indlægget herop, så vil vi kunne se en brugermanual, en USB-lader og en vægadapter, og fem fyldte kapsler med en tobaksmag. Lad os se lidt nærmere på de individuelle dele og hvordan vi samler dem. Bemærk, at batteriet her kommer allerede lidt opladt, når du modtager det i startpakken. Ved første opladning, så lader det sidde i opladeren mellem 6-8 timer. Ved efterfølgende opladninger, så kan du nøjes med at lade det sidde i mellem 4-6 timer. Her har vi atomizeren og mundstykket. For at samle den, så tag batteriet og atomizeren og skru sammen. Herefter tager du mundstykket og presser ned i atomizeren. For at fylde kapslen op med væske, så start med at fjerne proppen heroppe i toppen. Tag herefter din flaske og hæld væsken ned i kapslen, indtil du har ca. 3-4 mm fra toppen. Herefter tager du blot proppen og presser ned i igen. Når du kommer din fyldte kapsel ned i atomizeren, vil du kunne risikere, at der bliver samlet nogle luftbobler. For at fjerne disse, kan du prøve nogle forskellige metoder. Prøv at hælde e-cigaretten på hovedet og tilbage igen. Drej mundstykket en omgang eller to. Og forsøg at banke her på siden af konen for at frigøre luftboblerne. Batteriet her kommer med en indbygget funktion, der gør, at du kan låse det. For at låse batteriet, så klik 5 gange hurtigt efter hinanden på knappen. Knappen begynder at blinke, og batteriet er nu låst. For at låse batteriet op igen, så gentag blot processen og klik 5 gange hurtigt efter hinanden på knappen. Batteriet her kommer også med en anden indbygget funktion, en såkaldt cut-off. Den gør til, at hvis du holder knappen i bund i 10 sekunder eller længere, vil den begynde at blinke, og batteriet vil slå fra. Når dette sker, så slip fingeren fra knappen, vent et øjeblik, og så kan du dampe videre.